I Foldingbro kultur I finder. Alt fra krigen og gamle minder. Kongeåen, som grænsen satte, mens Tyskland også besatte. Men sådan er det heldigvis ikke mere. Det er næsten ligesom at tage en Mogens Kork-film på et eller andet punkt, altså, hvor vi sådan fungerer det i et lille samfund, fordi det ikke er større end det er. Vi har heldigvis Foldingbro og omegns bestyrelse, hvor vi arrangerer mange festligheder. Ja, så i Foldingbro Borgerforening, der har vi jo så en hyggetur i Ottebjerge, og hvor vi mødes fra morgenstunden af, og får en rundstyk, og så har vi Sankt Hans en gang hver år også, med, hvor vi mødes med og brænder heks af, og med grillpølser og øl. Stille og fredelig og natur og flinke mennesker. Vi er ikke så mange jo. Det er ikke fordi, jeg vil ikke prale, jeg kender dem alle sammen hen i den bydel der, men vi gjorde det engang, men det bliver helt skiftet ud hele tiden. Jo. Det er jo en skøn natur hernede for en bo. De kan jo næsten ikke bo nogen steder i Danmark, der er kønner. Men sådan siger de vel alle sammen, hvor de bor pænt. Det gør vi. Vi har Kongeåen hernede. Det er jo en historisk sted, når man tænker på, at grænsen går lige her bag min have. Når du kommer kørende gennem Foldingbro, får du øje på campingpladsen, Fiskesøen og på den anden side Kongeåkroen. Det er en meget historisk kro, og den har utrolig meget charme, som I også kan se altså med salen her. Og du finder ikke sådan her eller sådan et sted som det her i nye bygninger nogen som helst steder. En traditionel dansk kro. Vi er det folk, de forestiller sig, når man hører om kro. Alt er hjemmelavet, helt ned til rubeder. Folk, der værdsætter det, det er de mennesker, der kommer her. Ja, det var en, der hed Bendix. Han byggede den her sal i 35. Og de malerier, der er på væggene, der de blev malet af en, der hed Peter Maler. Du får stænder op. Han var jo malet, og når han så syntes, han havde malet nok til at tjene en flaske brændevin, så fik han den. Og så kom han ind, for han havde drukket den. Alle kender jo alle, og det gør, man føler sig tryg på en eller anden måde, og du falder for den charme, de har. For vi startede med at få pakke kronen, fordi vi skulle lige se, hvad det var, vi kom ind til. Og så da vi fandt ud af, at folk faktisk synes det var okay, vi var her, så blev vi enige om, at så måtte vi hellere købe. Så nu bliver vi her nok de næste 20-25 år, tror jeg. Ja, jeg sælger jo dansk lertøj, og mange af tingene er kopier af dansk lertøj. Og så sælger jeg jo kurve. Kurve, det er min kæphest. Det er det altså. Jeg kan næsten ikke klare, hvis jeg får sådan en stak kurve hjem, og så det er, jeg rører jo dem alle sammen, fordi jeg sætter pris på dem. Så er det altså samtidig, jeg sætter en eller to ind på mit lager. Og tænker, ah, de skal ikke sælges. Så er jeg stentøj og glas og ja, tusind mange andre ting. Jamen, den er vel god nok at have butik i, fordi det er jo en kryds her, hvor det er færdsel, meget færdsel. Og der, jeg har mange kunder udefra også. Grill, kom sammen, finder rammen, skattejagt og kisten bragt, slut på sommer, kælken kommer, gå en tur i vor natur. Vi har et rigt naturliv. Natur, skønne områder, fiskeområder. Og det bliver også brugt af mange borgernes fritid, at man lige tager en time eller to ved enten Fiskesøen eller Kongeåen. Vi synes selv, vi bor i en dejlig smørklat tæt på det sønderjyske. Den er jo central. Du er jo ikke langt til nogen steder, hvis du bliver ved. Du er ikke langt til Kolding, du er ikke langt til Rødding, du er ikke langt til Ribe, du er ikke langt til Esbjerg. Det er jo centralt, det er jo smørhullet. Så jeg bliver i Foldingbro så lang tid, jeg kan komme op om morgenen. Kultur fra krigens dage. Danmark var besat. Kanoner stod på række, for altid var de ladt. I dag vi nyder roen og fred og harmoni. Et landsbysamfund spirer. Kom endelig her forbi.